Når vi lader noget blive ved med at være en del af vores personlighed, altså det vi genkender igen og igen som os selv. Vi gør måske noget bestemt. Vi bruger nogle bestemte vendinger. Vi bevæger os på bestemte måder. Så bliver det vi gør til en mere fast del af personligheden. Det har vi et ord for. Det kalder vi vane. Vores vaner er den faste del af personligheden, og som kommer til udtryk i et hvert øjeblik, hvor vi vælger at være sådan. Stærke vaner i stærke vaner er valget om at gøre tingene på en bestemt måde. En meget lille valg. Det foregår hurtigt, næsten skjult for vores opmærksomhed. Det er her, hvor vi taler om, at noget går fra at være bevidst til at være underbevidst. Det underbevidste er der, hvor vi senere hen i livet kan opleve, at det ikke længere hænger sammen for os. Når en del af vores personlighed har været, og en del af vores bevidsthed har været underbevidst, og personligheden har fået lov til at være fast igennem længere tid, så kan vi opleve, at det ikke længere passer til vores liv. Der kan være situationer, hvor vi reagerer og gør andre ting, som vi opfatter som noget gammelt, og som ikke længere passer til situationen. Men vi gør det alligevel, fordi vi har gjort det underbevidst. Vi har gjort det til noget, vi kan træffe en beslutning om på et splitsekund. Og det gør vi igen og igen. Vi har formet en stærk vane, og stærke vaner kan være svære at bryde. Det kræver en stor bevidstgørelse. Så for at komme fra underbevidst til bevidst igen, så må vi gå igennem en bevidstgørelse af det, som foregår. Vi vil blive nødt til at gå tættere på med vores opmærksomhed. Vi bliver nødt til at holde øje.
At gå fra bevidst til underbevidst svarer til, at vi skaber rutine. Så kigger vi tilbage på vores tegning her, og forestiller vi os, at den her i virkeligheden er en sådan slags levende membran. Vi kan tænke på en celle. Den bevæger sig. Den forandrer sig. Så vil den faste del af personligheden blive til områder, som ikke forandrer sig, men som står stille og forbliver som de er. Sammenligner vi lidt med øjet og linsen, så ved vi godt, at hvis linsen ikke fortsat forbliver fleksibel, så vil vores syn forandre sig. Vi kan blive langsynet eller nærsynet. Og det vil gøre, at vores oplevelse af verden forandrer sig.